her den anden dag, der modtog jeg den her sms fra Post Danmark, og så vidste jeg bare, at det var tid til, at jeg skulle lave en unboxing video af min hund. Lad os prøve at se, om ikke han er kommet. Reklamer. Madskål. Og en limefrugt åbenbart. Jeg er bare sikker på, at han skulle være kommet. Der var han. Sådan. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få unboxet ham her. Nu skal jeg godt nok lige gøre det med en hånd. Så fik vi ham unboxet endelig. Og jeg kan se, at der i kassen endda fulgte en ekstra lime med, hvis man lige skulle bruge endnu en af sådan noget. Efter hvad jeg kan se, så er han i mint condition, slikker på alting. Hans bedste feature er nok hans limited edition porter. Mega syg, både græs og sand og alt muligt andet shit. Totalt i orden. Jeg vil sige, at jeg har rullet sådan rimelig gode sleep stats på ham. Jeg sleeper 9 ud af 10 timer i døgnet. Også selvom der er 24. Den her udgave, jeg har fået sendt, den kan rigtig mange tricks. For eksempel, rulle rundt. Rulle rundt. Og bliv liggende. Det er nøjagtigt, sådan. Jeg var så heldig, at jeg bestilte min med et kampagnetilbud, så derfor så fik jeg den med kuglelurebriller. Stalker edition. Det er meget vigtigt, når man får den i handkønsform. Og så have respekt, for den kommer med en badass attitude. You better back the fuck up. Det bedste, man kan gøre for at vedligeholde respekten, det er simple kommandoer. Hey bro, ass to the grass. Damn straight. Af andre trick, som han faktisk også kan, der kan nævnes. Vift med halen, Anton. Vift. Du gjorde det fucking lige før. Anton lavede som om, at din venstre bro der brækkede. Nej, du gjorde det lige før. Når jeg siger hip, siger du. Søvn i øjnene, mig. Der er ingen tvivl om, at jeg er rigtig glad for min hund, men derfor må jeg stadigvæk gerne skrive nogle trade-offer også i kommentarsporet. Jeg leder blandt andet efter en Golden Retriever Gun, hvis der er sådan nogen, der har sådan en.